Kvindebadet dækker Københavns modeuge massivt, og vi har spurgt nogle af de kendte kvinder, hvad deres favoritting er i klædeskabet. Iben, hvad er din yndlingsting i dit skab lige i øjeblikket? Jamen, altså, lige i øjeblikket, når nu der er så prægtfuldt vintervejr i det her land, så er det jo faktisk nok den her pels, som jeg har brugt, som jeg er utrolig glad for. Sjovt nok elsker jeg jo alt med smykker, så det må være yndlingsting hele tiden. Hvad med tøj? Med tøj, jeg er meget vild med blonder. Jeg går rigtig meget blonder, og der er jo også blonder på den her, så jeg elsker blonder. Det er feminin, og du kan også gøre det godt med jeans til hverdag, og så kan du give gas til en fest. Så blonder. I klædeskabet må man godt tage en taske, fordi så er min taske, jeg har lige fået i julegave af min mand, så jeg er meget, meget lykkelig med det. Den er nærmest som en juvel i sig selv. Jamen det er da nok det her nye køb fra Stasia, det er den her kjole. Det er det bedste jeg har i øjeblikket, og så er det selvfølgelig min brudekjole, som stadig hænger fremme. Bedst i mit klædeskab lige i øjeblikket, oha, det er noget meget, meget, meget behageligt. Det er en helfragt, sådan et joggingsæt helfragt, som jeg tusser meget rundt i, når jeg er derhjemme. Det er mit klart favorit tøj lige for tiden. Ej, men så tror jeg faktisk, jeg er rigtig, rigtig glad for pels lige nu, fordi det er så koldt. Og så mine sorelstøvler, fordi det er titerende. Det kan man også godt sige, det er pels. Det er pels til fødderne, og så er det pels til kroppen. Det må jeg sige. Så en, der godt kan lide et par kopperbukser, sådan lidt afslappet, når jeg kommer hjem. Så når jeg har været ude og holde foredrag, så hopper jeg meget, meget hurtigt, når jeg kommer hjem, lige et par kopperbukser og slapper af. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.